God dag og velkommen. Jeg vil fortælle lidt om den aflevering, vi skal lave, som handler om proteinsyntese. Vi er blevet stillet en opgave, som lyder: byg først en DNA-streng, hvor en kodende streng har følgende baserækkefølge. Det her er baserækkefølgen. Og for at bygge den, skal man bruge de forskellige basers komplementære baser, og det er altså de her AAT, TA, GC og CG. Så man går herned, så tager du A, og A har en komplementær base T, og så gør man bare hele vejen ned. Alt det her foregår inde i cellekernen. Når det så er sket, så skal man transkribere, og det gør man ved at få lavet DNA'et om til RNA, og det foregår sådan her. Der er de blevet transkriberet, og for at aflæse, hvad de her er, slår man op på side 219 i biologibogen, hvor at du kan aflæse, hvad de forskellige koder står for. Koder er, og så sætter man den sammen. Og så her på allersidst, der er der, det er ikke et protein, men at nu er proteinet færdigt, så der kan ikke komme flere bindinger på. Derefter bliver jeg stillet den opgave, at hvad der vil ske, hvis der kommer en punktmutation op baserækkefølgen nu. Hvordan den så vil være. Og her igen, at de komplementære baser, man skal bruge. Og det er det samme hele vejen ned. Indtil her, hvor det er, at der fra den anden DNA-streng er en afvigelse. Hvor det før var et T, er det nu blevet til et G. Det vil sige, at hernede i vores transkription har vi fået en anden kode. Og den kode, den siger stop. Når den siger stop, så bliver hele proteinkæden ødelagt. Og det resulterer i, at der bliver fejl i proteinet. Der er simpelthen ikke forbindelse videre. Så den stopper bare her.